Jeg hedder Carla, og jeg er 17 år gammel, og så går jeg på musical- og teaterlinjen her på DTA, og så bor jeg så også her på Campus Holstebro. De muligheder, vi har for undervisning, og så det her fællesskab, der kommer ved at være her, og alle de forskellige kreative mennesker, man lærer at kende, og det der med, at man ser en masse mennesker udfolde sig også efterfølgende, det er bare vildt at være en del af. Sådan, de der 3 etager, det er også bare mega sådan, idyllisk for campus. Der er sådan hyggestuer, hvor man bare sidder i bunker og ser film, julekalender til jul. Det er altså bare hyggeligt. Altså at sidde der alle sammen. Og hvis man gerne vil lave skolearbejde, så har vi også lokaler, hvor man lige kan gå ind og lukke dør, og så sidde og fordybe sig derinde. Så det er fedt, og det er fedt, at man altid har nogen, man ligesom kan hive fat i. Jeg synes, man skal søge ind, også selvom man er nervøs, og jeg synes, at man skal gribe chancen, når man har den.